don't bother. Where's the floor there, huh? Where's the floor? Where's the floor? Where's the sprockets? Welcome to Boris Sprockets. That was Ali Muhammad kind of floor, huh? You mean when, huh? Yeah. I know what you mean when, huh? Yeah, I'm for it's possible, eh? Yeah, it's possible, eh? Yeah, it's possible, eh? What the fuck, eh? Yeah, for the possible, eh? Yo, what's up, Ali Muhammad? Mean when? Hvordan får man en fed? Hvordan laver man fedt af en tagarbejdskreds? Det ved jeg godt. Hvor mine venner, hvor mine brødre, mine fædre, vi har lavet mange tagarbejdskreds. World Trade Center, du kender godt, det? Det er mig. Ja? Du står? Madrid? Kender du det? Ja? Det er mig. Så hvad her det? Så jeg kender godt til sådan noget. Hvad det her, du kan få følge med her. Kom nu. Steve's got 4 stables and a riding ring, plus dark horses and a guest house. Så der her det, så kan lave en fedt tagomkring, ikke? Ja? Så fedt. Du kan lægge den af sådan en her. Ja? Det er der, ja? Den her, ja? Så er vi. Så du går ind til min far, eh? Min far siger hernede. Hey, kom. Hey, hvad så Ahmed? Hvad så? Ahmed. Min ven Ahmed. Han er herinde, eh? Det er Ahmed. Salam alaikum. Ja, salam alaikum. Motherfucker. Ja. Hej. Hej. Du er lige min, Du er lige Ahmed. 2 tennis courts, Så det her, det er a bowling alley, telefonen. a gym, a spa. Ja. Nu har du fået været i spørgsmål, eh? Så... Din billeder, den skyder!